20, 33, 45, 90, 01. Hallo? Der er i øjeblikket ingen forbindelse til telefonen. Hallo? Karen? Karen? Tyve? 33? 45? 01? Karen? Karen, er det dig? Hvad siger du? Hallo? Nej, jeg kan ikke skrue op. Hallo? Kan du tale lidt højere? Nej, jeg kan ikke høre dig. Ja? Hvad siger du? Hallo?